En sund og smuk hud er det aller vigtigste, når det kommer til skønhedspleje. Det er det, du kommer makeupen ovenpå, og det ser kun flot ud, hvis det er, at din hud er i orden. Her får du mine 5 bedste tips til at få huden i orden og smuk. Nummer 1, det er, at man skal rense sin hud, og så kan det være, at du tænker, ej, det vidste jeg virkelig godt. Men faktum er, at rigtig, rigtig mange danske kvinder ikke husker at rense deres hud. Du skal huske at rense din hud, og du skal gøre det om morgenen, og du skal gøre det om aftenen, og du skal gøre det, selvom du kommer hjem kl. 4 om natten og har drukket alt for mange cocktails og været til fest, skal du rense din hud. Det er den allerbedste investering, du kan gøre i din hud. Så husk det. Det er en lille bitte ting, og det er faktisk ret hyggeligt, hvis man lige gør en lille meditation ud af det og får 5 minutter for sig selv, når man renser huden. Omega-3 kapsler. De er helt fantastiske. De gør en hel masse godt for din krop og for din sundhed og en masse andre ting, men jeg ved ikke, om du ved, at det også gør en hel masse for din hud. Så du skal selvfølgelig altid kigge på, hvilken type du har, hvor mange kapsler du skal tage. Men den her type, jeg spiser, der har jeg taget 5 om dagen. Og det gør altså en kæmpe stor forskel i kvaliteten og elasticiteten og smidigheden af din hud. Så de spiser dem, fordi de gør rigtig meget godt for din krop, og så får du en ekstra bonus, at det gør noget for din hud også. Min allerbedste antirynkecreme, du overhovedet kan investere i, det er en solcreme. Fordi hvis du ikke beskytter huden mod solen, så kan det faktisk være lige meget med alle de der antirynkecremer, du har. Og selvfølgelig ældes man af alder og af forurening og alle mulige andre ting, men solen står faktisk for den allerstørste del af ældningen i din hud. Så brug en god faktor. Og husk også, at det er en god idé at bruge en daglig creme med en beskyttelse i, fordi nogle solstråler går faktisk ind igennem vinduet, så når du sidder på dit kontor og nyder det og tror, at du er godt beskyttet, så går nogle solstråler faktisk igennem ruden og ældre din hud. Så det er en god idé, uden at man skal være fanatisk, men at man beskytter sin hud til daglig. Jeg elsker olier. Både som I kunne se før med omega-3, at man spiser dem, men også olier, som man bruger i ansigtet og på kroppen. Så noget som en helt basal økologisk mandelolie, den kan man bruge både til at fjerne øjenmakeup med, man kan bruge den til tørre neglebånd, man kan bruge den under sin dagcreme til at lige at give et ekstra boost, man kan bruge den i badet, du kan bruge den til alle mulige forskellige ting. Den er rigtig god, og det er sådan en must at have. Og hvis du ikke lige har en olie stående, hvis du har en god køkkenolie, en olivenolie for eksempel, som er en god kvalitet og økologisk gerne, eller du har en god kokosolie, så kan du også gå ud og bruge det. Og det du kan gøre med lidt olie, det er også, at du knalder en håndfuld salt ned i, og så har du faktisk en scrub, så du kan skrubbe hele din krop med det. Det behøver ikke være så besværligt, du har rigtig meget af det ude i dit køkken, men sørg for, at det er god kvalitet. En anden lille tendens inden for olier, det er faktisk babyolier. Så hvis du har en lille baby derhjemme, så kan du også stjæle lidt af olierne derfra. Vi ved jo, det er vores børn allerbedst, men det er også en god idé at ville os selv det allerbedst. Så brug gerne nogle af de her ting. Det er faktisk blevet en stor trend med babyprodukter til voksne kvinder også. Og det sidste rigtig gode tip, det er søvn. Husk at få nok søvn. Et rigtig godt skønhedstip, jeg fik engang, det var at købe et mørklægningsgardin, og det gør altså en kæmpe stor forskel for din skønhed og for din sundhed. Det er om natten, at huden den regenererer. Om dagen har den travlt med at beskytte sig mod forurening og alle mulige andre udefrakommende ting. Men om natten har den fred og ro til at regenerere. Så giv den en rigtig god søvn. Det bedste sovetidspunkt er faktisk fra kl. 22 til kl. 7 næste morgen. Det kan være lidt tidligere og lidt besværligt for nogle af os. Men gør det en gang imellem. Det er en rigtig god ting. Og ellers så findes der jo også efterhånden en del produkter, som man kan bruge til at få en bedre søvn, som har lavendelduft eller nogle andre ting i sig, som man kan spraye på kroppen og på puden for eksempel. Jeg har også mange flere sovetips, hvis du har svært ved at sove. Det er der rigtig mange, der har. Det er faktisk blevet en nærmest folkesygdom herhjemme, så er der mange flere sovetips i min bog, som du kan gå ind og læse også. Det var mine 5 bedste tips. Du kan få mange flere i min skønhedsbog, hvor du også kan læse en masse om økologi og parabener. Du kan få Diana Ross' bedste hårtips og Katrine Deneuve's bedste skønhedstip. Du kan finde ud af, hvad for en læbestifttype du er, og du kan få en hel masse andre gode og brugbare tips i bogen. God læselyst!